Nu vil jeg vise dig, hvordan man laver en beskrivelse til billederne. Og det kan du gøre herovre i Descriptions. Ja, det er jo så på engelsk. Det her billedgalleri, det er jo på engelsk. Og jeg har ikke lige kunne finde det på dansk, men ja. Går man ind under Descriptions. Og det her, den første beskrivelse, det er beskrivelsen for hele albummet. Men her der kan vi så lave en beskrivelse for alle billederne. Og her der kan man så se billederne i en lidt større størrelse. Der kan jeg så skrive mig med paryk. Billedet taget nedefra. Billedet taget nedefra. Skal se om der er flere her. Skal jeg skrive ryg mod ryg. Sådan der. Man behøver ikke at lave beskrivelser på alle billederne. Det er jo op til en selv. Når man så er færdig, så heroppe i toppen, så trykker man gem. Skal den lige reload galleriet. Sådan der. Så kan man så se her ud for billedet, at der står beskrivelsen, og den står også heroppe. Så står der mig med paryk. Så nu går vi ind, og så ser vi vores galleri, for at se hvordan det ser ud. Så har vi det her billede taget nedefra, og mig med paryk. Og den viser simpelthen beskrivelsen, også når man bare sætter musen hen over det lille miniaturbillede. Så vi trykker på en af dem her. Og så vil du kunne se hernede i bunden, mig med paryk. Og det er jo så den tekst, folk kommer til at se. Folk vil se. Ja. Som du kan se her, så er der sådan et billede her, sådan, hvor der ikke er noget på. Og når jeg trykker på den, så er der ingenting. Det er ligesom, hvad er det for en fejl? Nå, det må vi hellere rette. Så jeg lukker lige siden ned her, og er inde i vores festbilleder. Går jeg ned i bunden, så kan jeg se en, der hedder Spacer GIF et eller andet. Og det er fordi inde i vores mappe her, under festbilleder, der skulle meget gerne være en, som hedder GIF der, Spacer. Og det skal man så lige holde øje med, inden man laver en zip-mappe. Men inde på siden, der går vi bare herned og markerer, ruller op i toppen, og siger slet. Går vi ud på vores side, under festbilleder, og så har vi rettet fejlen. Hvis du allerede har et galleri herinde, og du ligesom, lad os nu sige, du har været ude til et arrangement, festbilleder, og du har været ude at tage, du har flere fotografer, og du har selv været ude at tage 200 billeder, men din ven han har altså taget 100 billeder. Så kan man altså godt uploade flere billeder til det samme galleri. Og det vil jeg vise jer, hvordan man gør nu. Så her der har vi vores galleri her under festbilleder. Nu vil jeg lige starte den forfra, så I kan se, hvordan man hopper ind. Så går man ind under festbilleder. Og så siger man bare upload. Så kan du bare uploade flere billeder. Og så skal ham, som uploader billederne, han skal bare lige forberede mappen som zip. Og så vil billederne komme ind nedenunder alle de andre. Og det vil jeg lige vise jer, hvordan man gør her. Så vi lige kan se et eksempel. Skal jeg lige se, om jeg kan finde et galleri her, som er passende. Ja, der er også nogle billeder her. Højre klikker jeg på mappen, og så siger jeg send til zip komprimeret mappe. Og så kalder jeg den så for festbilleder fotograf 2. Sådan der. Heroppe så tager jeg så min sti og kopierer den, så man lige kan huske, hvor det er henne. GenMC. Skal lige der. Den under billeder. Festbilleder fotograf 2. Åben. Upload. Og så venter man jo så bare lige.
Det kan godt tage noget tid, afhængig af hvor mange billeder du har i dit album. Så sker der noget. Så. Nu har vi jo lige uploadet nogle nye billeder til vores galleri ved siden af de gamle billeder. Så for at være sikker på, at de nye billeder har den samme størrelse som de gamle billeder, så markerer vi simpelthen bare alle billederne. For vi kan simpelthen ikke vide, hvordan de har blandet sig, medmindre vi begynder at tjekke navn igennem og sådan noget. Det er alt for besværligt. Så vi markerer alle billederne, og så siger vi thumbnails. Går vi herned og markerer resize images, og så siger vi 450. Process. Ja, og så kører den derudad med at ændre størrelsen på billederne. Skal den lige reload albummet her. Sådan der, så burde alle billederne være lagt ind, og det tester vi så her på forhåndsvisning. Festbilleder. Så nu er alle billederne kommet ind, og alle billederne skulle meget gerne have en højde på 450 pixels. Ja, og det er jo så det. Som du kan se, så har hvert billede en ramme, en hvid ramme. Og det vil jo sige, at selve visningen af billedet er lidt større end 450 pixels, og den har også en bund på, 20 pixels eller et eller andet. Men hvis du laver en lang beskrivelse, så vil den være ekstra. Men altså, hvis man har mange billeder, så gider man jo nok ikke at lave beskrivelser til alle billederne. Men der virker det stadigvæk igen med næste og næste. Kommer så den der mig med på ryg hernede i bunden. Ja. Og det fungerer jo fint, og hvis du bare vil tilbage til et andet galleri, så kan du gå herop. Der er der en, der hedder stjerner her. Det er 2009. Yes. Det er jo et galleri, der fungerer fint her. Det er jo de samme billeder som før. Ja. Og det var simpelthen bare det. Nu vil jeg gå ind og slette nogle af de her. Nej, det vil jeg sgu ikke. Jeg vil bare lade dem være, så ham det er gutten, han kan bruge det som et eksempel her. Yes, det var simpelthen det. Og når man så er færdig, så logger man simpelthen af. Og det er af sikkerhedsmæssige grunde. For hvis man stadig er logget på, så nogle gange så hvis du bare lukker internetbrowseren ned og ikke har logget af, så næste gang du åbner op, så vil den stadig tro, du er logget på. Og af sikkerhedsmæssige grunde, så logger man altid af. Man vil jo ikke have, at der er nogen, der hacker ens hjemmeside, eller laver noget rod, eller et eller andet. Så man logger altid af, for at være sikker på, at hjemmesiden er logget helt af. Så nu går vi ind og tjekker hjemmesiden, som normal bruger. Festbilleder, det ser jo rigtig godt ud. Når man så sætter musen over, kommer der sådan en markering rundt om. Yes, det er jo super dejligt. Ja. Og hvis I har nogle spørgsmål angående, hvordan det her galleri sådan virker, eller noget I vil kigge på, eller et eller andet, eller har spørgsmål til det, så er I velkommen til at skrive kommentarer nedenunder her på YouTube. Og husk at tjekke beskrivelsen ud. Der vil være link til det her galleri og til Joomla hjemmeside, hvor I kan downloade det fra og så videre. Så det her, det var PLL Design. Og skriv en kommentar. Fyr den af. Woohoo!